Hej, jeg er Nick Carter. I kender mig for min musikplade inde på YouTube, og som der hedder Nick Carter og A og Au. Og Au, det er min ven. Og mig her. Og nu vil vi vise jer rundt i huset. Hey, det er mit kæmpe fjernsyn. Det er så meget højt. Og det her, det er sofaen. Her bruger jeg meget tid. Det er jo altid dejligt, når man skal slappe af. Ja, det er rigtig pyntet op til jul, som I kan se. Ja, og nu vil jeg vise jer ind til mit spillerum. Det her, det er mit spillerum. Her tilbringer jeg rigtig meget tid. Det her, når jeg sidder og gamer. Vi har siddet og spillet GTA her, som I kan se. Nå ja. Her er køkkenet. Ja. Og mit yndlingssted i køkkenet. Selvfølgelig køleskabet. Ja, det er min lillesøster Luca. Ja, hun er meget glad for julen. Nå, farvel Luca. Og det her ude, det er et af vores mange toiletter. Og det her, det er mit værelse. Godt nok ser det ikke ud af så meget, men bare vent til mig og August flytter til New York, så skal I se noget. Ja, som I kan se, er det den 4. december i dag. Ja, jeg elsker december. Ja, det her, det er min fisk i mit akvarium, og jeg kan også rigtig godt lide min fisk. Heroppe, der ser I alle mine pokaler, jeg har vundet i fodbold, og dem er jeg også rigtig glad for. De betyder meget for mig. Her ser I mine medaljer. Her der er sådan cirka 20. Her er der også 20. Her er der også. Her der er 15. Her er der 15. Og ja, det kan I jo sige til jer selv, hvor meget det giver. Altså, 20 plus 20 er 40. Plus 15, det er 55. Plus 15, det er 70. Ja, så let kan det være. Ja. Og det her, det er det, jeg kalder for det. Killing. Ja, han kan godt være meget skræmmende. Nogle gange tænder lyset endda også af sig selv. Det er Smiley! Nå, ja. Og herude, der er vores bryggers. Ja, det her, hvor vi har noget stinker. Ja. Farvel! Og ja, som sagt, er jeg Nick Carter. Og det er min ven, August af UG, kalder vi ham også. Please! Klip det ud.